Michael Berling, Gustav Wang, verdensmester, men først og fremmest så skal jeg lige høre, hvordan du oplevede, da Gustav han ligger sig ned her for et kort øjeblik siden. Den belgiske læge fortæller mig, at han var lidt svimmel, måske på grund af mangel på væske her efter hans indsats. Hvordan oplever du, da han ligger sig ned her i mixzone? Og jeg oplever det egentlig ikke. Jeg står i den anden ende og ser egentlig bare, at han ligger sig ned, og det virker som om, de har styr på det. Så det, han er da også op og gik videre igen, så jeg tænker, alt okay. Vi har også Lars og vores senior Søren Husum, så det tror jeg, der er styr på. Og så skal vi selvfølgelig tale om det verdensmesterskab, som han sikrer, at det er Gustav Wang. Hvad er det for en landstræner følelsesmæssigt, som står her? Nå, men vi er godt tilfreds. Vi gik jo ind til det her mesterskab lidt med bind for øjnene på bagkanten af 2 år med corona, og juniorne har jo stort set kun kørt en lang enkeltstart mod hinanden de sidste 12 måneder. Det var for en uge siden i Italien, ikke? Man kan sige, vi har også været lidt uheldige over, både Carl Frederik og Gustav bliver ramt af sygdom og en operation tidligere på året, lidt skiftevis. Så udover vi ved, at de har et højt niveau, også internationalt, så vidste vi ikke, hvor vi stod i forhold til den internationale konkurrence, og det kunne være gået alle mulige retninger, og nu står vi med en første og en fjerdeplads, og det er jo, på dagen er det jo helt fantastisk. Du sidder i bilen bag Gustav derude, da han kører. Hvad er det for en præstation, som du ser fra ham i dag? Man kører rigtig stærkt. Vi lægger en plan i forhold til, hvordan vi skal gribe det an, og drengene har fået trænet godt på ruten. Og han går egentlig bare ud, og så leverer. Han gør de ting, som vi aftalte inden, og kører stærkt, og kører stærkt de steder, han skal. Og han kører rigtig, rigtig stærkt på den tekniske del. Så man kan sige, havde det været tæt, så kunne jeg i hvert fald godt se, hvor han havde vundet de par sekunder, det var nødvendigt. Men nu bliver det en klar marken, når man kigger på det. Vi skal huske på, at juniorne kører med gearbegrænsning, og en rute helt flad, hvor de har en svag medvind, der er det bare svært at gøre den store forskel, fordi det er sjældent, de kører meget mere end 657 km i timen. Og det Gustav kørt på nogle af strækningerne, lå han har kørt 758 km i timen på flad vej, så det er gået rigtig stærkt. Ja, nu siger du, at I havde lagt en plan for det her. Hvad var det for en plan, som I havde lagt for de 2 drenge i dag? Jamen, det var jo at gå ud og køre stærkt. Nu er det Thomas Dahlsted, som kørte bag ved Carl Frederik. Og selvfølgelig har vi alle sammen gennemgået tingene, men det er jo Thomas og Carl, der lægger den endelige plan i forhold til, hvordan Carl griber sin enkeltstart an. Men det var at køre stærkt fra starten og køre stærkt tidligt. Fordi de her lange lige stykker, når de først kører alt, hvad de kan, og de spinder ud på gearne, jamen så kan de ikke køre stærkere. Så de kan ikke finde de der ekstra kilometer i timen, der skal til på de her lange lige stykker. Så det er de korte stykker, hvor hurtigt ud og hurtigt finde farten med det samme, og så køre stærkt, og så blive ved med at køre stærkt, og køre stærkt fra kilometer 0, for det er trods alt kun 22 km. Så det var i den tekniske del i starten, hvor der var mulighed for at finde nogle sekunder, og så hjem selvfølgelig. Og så virkelig at blive ved med, når det gør ondt, og man bliver varm i hovedet, og man får det ubehageligt, at blive ved med at trykke på der. For det vil man gøre til sidst, og virkelig blive ved med at trykke i finalen, og trykke de sidste par kilometer ind til mål. Og det kan jeg jo så se også på Carls tid, og det som jeg snakker både med Thomas og Carl om efterfølgende. Begge drenge præsterer til UG, så det er jo dejligt. Ja, og ingen kommer inden for 20 sekunder af Gustav Wang i dag. Hvad er det, der gør ham så god til det her? Jamen, Gustav, det alle kan jo se, som følger cykelsporten i Danmark, ikke? Og har bare lidt indsigt i U19-klassen, at Gustav satte sig fuldt ud og har gjort det i nogle år på at præstere på enkeltstarter. Det viser han, for han har lov at vise i dag, og det er jo fantastisk, han får lov at vise det på allerhård øverste hylde som U19'er, ikke? Hvad han kan som enkeltstartsrytter. Det er selvfølgelig et verdensmesterskab, men det er også kun et U19-verdensmesterskab. Hvad betyder sådan et U19-verdensmesterskab for DCU? Jamen, lige nu er Augusta jo nået det mål, som han har haft sat sig i et par år, at blive verdensmester på enkeltstart. Og fantastisk, at Carl præsterer på det her niveau. Vi ved godt, at han har niveauet til at køre med om medaljerne her. Han blev trods alt dansk mester foran Gustav for et par måneder siden. En fjerdeplads, så er man selvfølgelig lidt skuffet på dagen, men han kan være rigtig tilfreds med sin præstation.
og det kan de begge to være. De kan være rigtig tilfredse med præstationen. Og så selvfølgelig være glad over det resultat, som Gustav har præsteret i dag. Og som du som rigtig siger, ikke, så er det jo blot et juniormesterskab. Og i det store billede betyder det ikke noget. Det her det er en trædesten i forhold til, for begge rytter gælder det eliteklassen, 23-klassen for næste år af. Og det er vigtigt, at vi også internt og eksternt kan vise, at den næste generation af enkeltstartsryttere er klar til at træde ind i U19-klassen, eller undskyld, i U23-klassen efter Mikkel Bjerg og Prise nu er trådt ud. Vi har en første års senior, Adam Holm, som konkurrerede med Gustav og Carl Frederik sidste år, som er der, og på sine bedste dage også har niveau til at kunne køre med om medaljer i 23-klassen. Og nu kommer der nogle rytter op, som også er med til at skubbe til ham, og holder fast i det her stærke miljø i U23-klassen, og forhåbentlig så kan de tage skridtet videre om nogle år. Det hele skal selvfølgelig fra min side ikke kun handle om Gustav Wang. Krabberg Bevor bliver nummer 4 i dag. Kan du sætte nogle ord på den proces, han har været igennem efter de problemer, som han havde med blodforgiftning efter DM i sommer? Jamen altså, han bliver syg, og det ender jo lidt meget på den planlægning, vi har. Han skulle have kørt bane-EM for et par uger siden, som han vælger at stå over. Og vi vælger også at tage ham af fredsløbet her et par uger inden VM for at komme sig helt og få en god træningsblok. Så meget træningsblok på, for det er ikke, i den sidste ende for ham er det ikke vigtigt at køre et ekstra juniorløb nu. Det er for ham er det vigtigt at få trænet, eller har det været vigtigt for ham at få trænet kontinuerligt ovenpå en alt for lang pause med sygdom. Og kigge fremad. Han har styr på næste år, både på banen og på landevejen. Og så er det egentlig bare vigtigt at få trænet og blive klar og være så klar, som han kunne være hertil. Det viser sig så, at han var mere klar, end vi havde håbet på, og det er jo kun dejligt. Men det vigtigste for ham var at få bygget på sin fysik, og få bygget på med træning igen, og komme tilbage i rytmen, og få den gode fornemmelse. Og så være til et VM, opleve hvordan det er, være i lejren og møde de andre, være inde om alt det med hele den gruppe, vi er afsted, ikke? Og opleve og få den erfaring med sig videre, for forhåbentlig så er det ikke det sidste store mesterskab, han skal med til. Og han misser jo bronzen med et halvt sekund. Jeg bliver nødt til at spørge dig, hvordan har du det med, at det lige akkurat ikke bliver til to medaljer i dag? Jeg er pisse ærgerlig på Carl Frederiks vegne. Vi, som sagt, så vi har jo ingen anelse om, hvor vi stod. Altså, jeg vidste, det var to gode ryttere, som på deres bedste dage har niveauet til at kunne vinde et løb som det her. Så er det sgu bare ærgerligt. Altså, mest for Carl, ikke? Men på den anden side, så forhåbentlig giver det også lidt vilje til at tage skridt videre og tage nogle medaljer på det næste niveau. Det er jo to dygtige cykelryttere, så de skal også videre. Det her det er jo ikke... karrieren slutter ikke her. Det her det er ikke det største, de kommer... Forhåbentlig ikke det største, de kommer til at opleve. Og her til sidst. Fredag venter der linjeløb. Hvad skal I udrette der? Hvordan ser du frem til det? Jamen, det ser jeg rigtig meget frem til. Der er jo ingen tvivl om, at selvom Norge laver en nulbong i dag, så har de det suverænt stærkeste hold. Og kæmpe går ind til det som kæmpe favoritter. Og vi skal ud og køre et offensivt cykelløb, og nu skal vi ud og forhåbentlig at kigge på ruten i morgen med resten af holdet, som kommer herned i dag. Og så ligger vi en plan for, hvordan vi griber det an. Tak skal du have.